Velkommen til... Så må du godt nok gå forrest. Velkommen til vores video. Vi går en lille tur på parkeringspladsen, som kaldes. Se her. Hvorfor er det egentlig, den hedder parkeringspladsen? Fordi det er vel bare noget, vi har kaldt den. Men vi går igennem parkeringspladsen, og så går vi op på legepladsen. Esterbrons legeplads på min skole. Jeg skal ikke gå der mere. Nu går der ikke mere. Jeg skal til at gå i 5. Jeg skal til at gå i 7. Woo, fedt. Jeg ved godt, der er ikke noget netværk her. Og jeg skal have tysk. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Wow. Okay, jeg skal lige være med til det der lys, der er der. Øj. Kameramanden skulle lige rette noget. Du burde nok også gå lidt foran mig. Ja, jeg går foran dig. Du snakker bare. Ja, jeg snakker bare helt løs. Hvad skal vi egentlig snakke om? Det ved jeg ikke. Vi går bare en tur jo. Ja, det er en tur. En tur. Og vi kan også fortælle lidt, hvad der er været her, hvad vi har oplevet her. Fortæl. Nu er vi på Rødkærsvej. Og går også en tur og kigger på Der er en masse huse. Jeg ved, der er en, der bor her, men jeg tror ikke, jeg vil sige det så. Jeg tror, du skal holde mund. Ja. Det er en god ven for min klasse af. Ikke en god ven. Bare en ven. Har været en god ven. En lille. Wow, hvad fanden var det, jeg lavede? Og vi er på vej til skolen nu, sådan. Ja. Og det er en mærkelig lyd, der er der. Og Men skal vi ikke pause den lige, og så filme, når vi er kommet derop. Nu? Ja, nu er vi nået ind til skolen. Og der er kommet lægget nyt Hvad skal man sige? vej, og det er faktisk rigtig flot indtil andet hernede af. Og det ser mega lækkert ud. Lækkert. Luksus. Skilt, jeg har savnet dig. Not. Sig bare, gå derhen af. Wow, jeg troede egentlig, der var... Ej, Emma, kan du huske, at vi skulle holde det her? Ej, og så var vi så små her, så vi skulle gøre sådan her. Det var svært, så kunne vi bare hænge helt, og nu kan jeg bare gøre sådan her. Det er mega sjovt. Vi bliver jo større og større for hver dag, jo. Eller ældre og ældre for hver dag. Højere og højere for hver dag. Jeg siger ældre og ældre for hver dag. Okay. Du kan ikke stoppe den nu, så jeg stopper den. Her har vi en baby lips. Jeg har lige lyst til at tage den på. Det er den grønne af dem. Ej, den dufter godt. Den dufter tyggegummi. Ja, dufter tyggegummi. Og så stopper den nu. Ush. Så kom jeg op og gynger. Det her, det er så vores skole. I kan se, at det her det er det eneste område, vi har at være på. Altså, og hvis nu vi gerne vil gynge. Og vi har tænkt os, at vi skulle have noget mere derude. Fordi der er kun fodbold. Fodbold. Altså, så godt, fordi jeg godt kan lide fodbold, det er fint nok, men nogle gange vil jeg også gerne lave noget andet. Ses! Nu gynger Emma. Nå ja. Der hvor jeg fortalte. Her, Emma, undskyld, nu går vi altså lige fra dig. Ej, helt ærligt. Okay. Her har vi så fodboldbanen. Man kan ikke se. Emma, de har lavet strøm på. Undskyld. Ja. Så lyser det ikke så godt. Nå, nu tager jeg mig over. Her, tag den over. Au. Nu går vi derop. Nu går vi derop. Nu! Bla bla bla. Selv prøver det fra.